Jeg har valgt rusmidlet kokain. Kokain har været brugt af indianerne i flere tusind år. I flere sydamerikanske lande, hvor kokabussen, som er denne her, gror, har indianerne tillagt planten en religiøs betydning for dens guddommelige kraft. FN har lavet en særtilladelse i de lande, hvor at tygningen af kokablade har været en naturlig del af kulturen, således at de stadig kan blive ved med at tygge dem. Kokain blev kendt i Europa af den østrigske psykolog Sigmund Freud, som brugte kokain til at modvirke depressioner. Freud blev dog hurtigt klar over, at der var nogle bivirkninger ved kokain, nemlig afhængighed. Man har også brugt kokain i de første colaer, som blev lavet i 1886, men der fandt man også hurtigt ud af, hvilke skadevirkninger den havde, så det stoppede man med. Kokain sniffes som regel gennem sådan et lille rør, hvorefter det går ud i blodbanerne. I det man sniffer kokainen, vil man opnå et stort rus, som er det, som mange misbrugere søger efter. Hvis man spiser kokainen, vil optagelsen vare meget længere, og man vil ikke nå det samme rus som ved sniffning. Når et AP bliver dannet, så kommer det til de præsynaptiske terminaler, hvor det bliver frigivet i form af transmitterstof til synapsespalten. Der er en helt lang række forskellige transmitterstoffer, og der er især 3, som bliver påvirket af ved indtagelsen af kokain. Det er serotonin, dopamin og noradrenalin. Dopamin er et stof, som udløser en form for glæde og motiverende positive tanker. Ved indtagelse af dopamin forstærkes virkningen af dopamin, og den hæmmer fjernelsen af dopamin fra synapsespalten. Normalt, hvis man ikke har indtaget kokain, så vil det præsynaptiske neuron danne, når der dannes et AP, så vil der afgives nogle transmitterstoffer til synapsekøløften, som så igen vil sætte sig på nogle receptorer i den postsynaptiske neuron, og så vil processen med et AP gå om igen. Og så vil den også kunne genoptage de ekstra transmitterstoffer, som er blevet dannet. Men ved indtagelse af kokain vil man få en hel masse mere dopamin i synapsespalten, så derfor vil det dopamin, man får fra kokain, sætte sig på receptorerne i den postsynaptiske, receptorerne i den postsynaptiske neuron. Og derfor vil det dopamin, man selv laver, det vil bare lidt gå til spilde, og det vil også derfor vil genoptagelsen af dopamin også ødelægges. Og det fører til, at man får en hel masse ekstra dopamin hernede i synapsespalten, og det er også ligesom det, der giver ruset. Udover at påvirke transmitterstoffet dopamin, så påvirker kokain også 2 andre transmittersystemer. Det ene er serotonin, og serotonin-dannede neuroner findes i hjernen, hvor de sender aksoner til storhjernen og andre steder. Serotonin har en indflydelse på vores kropstemperatur, vågenhed, seksuel aktivitet og humør. Hvis man tager lykkepiller, så virker det ligesom, har de næsten samme virkning som kokain. Da de går ind og blokerer for genoptagelsen af serotonin. Men forskellen på lykkepillerne og kokain er det, at lykkepillerne kun blokerer for genoptagelsen af serotonin, mens at kokain også blokerer for genoptagelsen af dopamin. Det er det, der gør, at man så bliver afhængig. Det andet system, som kokain påvirker, det er det system, der bruger noradrenalin som transmitterstof. Det foregår i hjernestammen. Der er nogle ledningsbaner, som kan køre her ned igennem rygmarven, som når man oplever smerte, så oplever man smerte, men så herinde i rygmarven,
der sidder der noget, som der skal udskilles noget, der hedder substans P, men ved indtagelse af kokain bliver substans P ikke udskilt. Og derfor vil vi ikke opfatte smerten, så smerten, eller de nerveceller, eller de nervesignaler, som skal sende smerten op til hjernen, vil aldrig nogensinde blive sendt, fordi at hemmelsen af det her substans P ikke bliver udskilt. Noradrenalin, det øger også selvtilliden og skaber højere blodtryk og skaber større parathed i orienteringsrefleksen. Kokain har nogle forskellige virkninger på kroppen. Den mest fremtrædende er, at man bliver vågen, aktiv og opstemt. Hvis man under små indtagelser af kokain føler en vågenhed, så kan man, hvis man indtager stor dosis kokain, så vil man kunne høre ting, der ikke er der, simpelthen fordi ens vågenhed bliver så stor. I sådan en situation er det en psykotisk tilfælde, og personen lider det, man kalder akut kokain-delirium. Nogle personer føler sig også forfulgt, og andre føler tanketeori, hvor man ligesom føler, at folk de stjæler ens tanker. Og man ved ikke selv, i værste tilfælde kan man ikke selv vide, hvad man er, og det udformer sig så til skizofreni. Der er også psykotiske følger ved, det er derfor, der er psykotiske følger ved at indtage kokain. Folk med skizofreni har mere dopamin i CNS end andre. Dermed er kokain også med til at øge de psykotiske lidelser. En anden virkning er, at det er stærkt lokalbedøvende. Derfor bruges det i nogle sammenhæng medicinsk. Specielt ved øjenoperationer bliver det brugt som lokalbedøvende middel. En tredje virkning er, at muskelceller kan trække sig sammen. De sidste to er dog ikke i centralnervesystemet, og derfor vil jeg ikke beskæftige mig mere med dem. I dag er indtagelsen eller kokain i Danmark har været meget stigende de sidste par år, og ca. 6% af de unge under 25 har prøvet at indtage kokain. Det er et langt højere tal end mange andre steder i Europa. Det kan også noget at gøre med, at i og med at både prisen og tilgængeligheden for kokain er rimelig overkommelig, så er der måske flere og flere, der vælger at eksperimentere med kokain.